så starten gået for Luciana M. med Lene Marie Ingvarsen. Fejlfri over en fjordfri. Rikke Mokrøs, fejlfri og forændring nummer 11 og Fløj. Vinder her op mod nummer 13. Der er det til Ejer, og det spiller fornuftig hen til nummer 13. Som over en fejlfri og kan nu galopere frem mod 14 i kassen. Lene Marie Ingvarsen. Frem mod 5, 6 og 7. Først 5, fejlfri. Rikke går nu ned mod vandet. Og Maja er over 5, 6 og 7, fejlfri. Og Rikke kommer igennem vandet. Og så starten gået for Sigtøk og Jensen, undskyld, på Stavgaard, Royal Prince. Og de er fejlfri over for ender nummer 1 og 2. Lene Marie Ingvarsen. Fejlfri. Og den lille okse nede ved leje. Over den skæve. Nummer 10. Går nu op på 11 og 12. Kan det bedre se? Se de sidste, der kommer deroppe fra med Men dengang hun red dernede, den der forældre derovre, den der time derovre, den her ham, Mølker Jensen, fejlfri over 3 og 4. Går nu op mod 5, 6 og 7 rundt. Og Lene Marie Ingvarsen over forhindring nummer 13. Det er nummer 8 og 16. Ja, og så forhindring nummer 12. Ja. Mølker Jensen, fejlfri over 5, 6. Ja, prøv lige at vente lidt. Hvor har vi en år, det er det? Og 7. Og Lene Marie, fejlfri over 14. Og nu ned mod vandet. Fejlfri. Og går nu op på sidste forhindring nummer 16. Samtidig